Vi befinder os på Energicenter Voldparken, lige her, hvor Tingbjerg møder Husum, hvor Brønshøj er, hvor Utterslev Mose støder op til Vestvolden. Altså to af vores største naturområder i Københavns Kommune og vores to udsatte byområder. Og her på den her gamle skole her, der er der skabt et kulturhus, som rummer en masse aktiviteter. Og her inden for de seneste par år, så har vi udviklet på en vision om at skabe en form for naturcenter her. Ikke som sådan en stor bygning med udstillinger og cafeterier og sådan noget, men mere som et sted, som bliver skabt af beboerne i området. Og hylde vores bynatur og hylde den omstilling, som skal ske i forhold til de naturkriser og klimakriser, alt det vi står over for i dag. Der har Brønshøj Husum lokaludvalg igennem flere år haft en vision om naturbyen som sådan et overordnet titel på det her bynaturcenter. Og sammen med Energicenter Voldparken, så er vi nu i gang med at udvikle det fra neden af, så at sige. Det gør vi på flere fronter. Men en af de ting, som vi synes har været rigtig, rigtig vigtigt i den her sammenhæng, det er også at prøve sådan at virkelig gøre nogle af idéerne sådan, på eventplan. Grunden til, at vi i dag har lavet denne her forårsfest her, det er for at vise nogle af de aktiviteter, som vi godt kunne tænke os, at ligesom bliver en del af naturbyens løbende aktivitetskalender, kan man sige. Nu står vi her i dag, og der har været virkelig, virkelig rigtig mange mennesker, som har støttet op om det her, og som har sagt, ja, vi vil gerne komme.